Nej, det er så dårligt. Ved I hvad? Jeg havde først tænkt, så ville jeg ikke snakke om, så ville jeg ikke fortælle. Jeg ville ikke fortælle om min mands selvopbrænding, fordi jeg selvfølgelig også, som de jo siger inden for psykologien, du har vel også en loyalitetskrise? Jo, for selvfølgelig, men jeg har bare ikke noget at snakke med. Så må du undskylde at fortælle om de her voldsomme ting. Også. Han vil heller ikke snakke om det, eller vil han ikke, for du har altid talt om det. Men altså, ved I, hvorfor blev jeg sindssygt? Det er så endelig begyndt at snakke om det, eller hvad det var for noget. Altså, så det der skete også, var for forbindelse med de andre ting, der har været, ikke? Ved I hvad? Altså, jeg vil gerne have, at man egentlig kan skrive, men jeg skal ikke have falske profiler og drillerier med, you look wonderful, ha. Men okay, så du synes, jeg er grim, jamen du er. Det er egentlig meget sjovt, fordi at det så, hvis jeg er grim, det er der som åbenbart mange, der er, fordi så exceptionelt er det heller ikke. Men nej, men hvis nu for eksempel, at jeg fortalte det til nogen virkelig, fordi jeg er fortvivlet, ikke fordi jeg vil være sladder eller er opmærksomhed, jeg har ikke haft nogen at tale med, at jeg har været fortvivlet og spurgt, om der vidste noget. Ved I, hvad det vilde er? Hvorfor er jeg sindssyg? Hvorfor opfører jeg mig? Altså, jeg er heller ikke mere sindssyg. Hvorfor er jeg sådan lidt underlig? Hvorfor tror jeg det? Ved I, hvad jeg oplever? Man driller mig. Det virker simpelthen bare som om, at jamen, alle mulige hensynninger, som om, altså, som om hele verden synes, at jeg, det kan måske jeg vide det fra, fordi der er jo ikke nogen, der vil snakke med mig. Altså, at det, må det, det er simpelthen som om, at det er mig, der er årsagen til. Jamen, hvad skulle det ellers være grunden til det? Fordi han mener, at der er så meget andre ting, der har gjort ham ondt. Han vil ikke tale med mig i lang tid inden. Jeg aner ikke, hvad jeg skulle have stillet op imod det her. Men ved I, hvad det er allermest ondsindede imod? Fordi jeg, folk sidder nærmest som om, og sådan, I altså, jeg har børn. Ja, der mig er der en hel masse, der godt kan lide ham der. Han synes, jeg er dejlig, og elementen er sådan noget, et eller andet. Det virker så en hån og en hån. Det kan godt være, at mit par nede selv gør det værre end i mit eget hoved, men det virker som om hele verden sådan, fuck, hvor må hun være åndssvag, mand. Hende kan man ikke elske. Ej, hvor er jeg smuk. Nu har jeg fået børn. Jeg er godt menneske. Hende der, hun er sådan en, der ikke er nogen, der kan holde ud. Og det er ikke nogen at snakke med, og det fortsætter jeg kunne hjælpe med. Det kunne jeg jo egentlig godt tænke mig. Hvad går det egentlig ud på? Fordi kan I forklare lidt, hvad det er, hvad pågår det for? Jamen, det var, jeg får at vide, det er for hårdt at få barsel til andre mennesker at have med at gøre. Men ligefrem sidder sådan, mig kan han godt lide. Altså sådan, hendes mand, det der ild til sig selv, la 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 la, det gør de ikke med mig. Jeg er værd at elske, vi har børn og familie. Fuck, prøv at se hende der, mand. Hold kæft, hvor må hun være skrækkelig. Sådan har jeg oplevet det i rigtig lang tid, over et år nu. Hende der, mand. Fuck, en kælling, mand. Hold kæft. Det er derfor, han satte hende derovre. Hun er sådan en, der gør manden sætter ind til sig selv. Nærmest som om grimmeste, ondeste, grådeste, mest ukvindelige menneske på hele jorden, der ikke kan finde noget for børn, og ikke kan behandle sin mand ordentligt. Det er sådan, det virker. Fuck, hvor der mange, der elsker mig, mand. Se hende der. Sådan har det virket i et år, og der er nogen, der kan både ikke bekræfte, og i så fald, hvad bygger I det her på? Han har ikke haft lyst til at overleve. Det har været så smerteligt at overleve det her. Der er så enorme konsekvenser, men han fungerer rimelig godt nu. Han har ikke lyst til at møde dem med hundeklubben. Men det er jo også nogle kvinder, der kan finde ud